Det gør vi med. Er du klar? Ja. 1, 2, 3, 4. Rundt og har ondt et sted i din krop. Så lad være og tro det nok skal holde op. Tag et smut op til lægen og hør hvad han siger. Og især hvis den sviger. For virus er noget pis. Virus er noget pis. Virus er noget pis. Noget forbandet pis. Virus er noget pis. Bakterier formerer sig hver 20. minut. Og til sidst kan de blive bag vores slus. Din krop byder velkommen til hver en enkelt gæst. Og den gæst er hurtigt blive til pest. Ja, virus er noget pis. Pis, pis. Virus er noget pis. Noget pis. Ja, virus er noget pis. Noget forbandet ulækker pis. Virus er noget pis. Alle mennesker har bakterier i deres krop. Og de er både gode og nuts. Det er en cellede organismer. Og husk, at den findes fra krop til husk. Bakterier er også noget pis. Pis, pis. Men uden bakterier ville de vaner som en død fisk. Bakterier kan både beskytte og ødelægge. Og hvis man godt vasker hænder og holder sig for munden, når man nyser, kan man undgå at smitte folk, så det ikke ender med nyser. Med slimskot, blod eller i værste fald med en din. Borrelia, hepatitis og HIV er noget af det værste, du kan få. Og det ville være frygteligt, så hør på hvad vi har at sige. Så nu må I da have lært et par vigtige ting. I skal holde jer for syge personer. I skal ikke give hånd til en hjemløs mand. I skal vaske jer og passe på jer selv. Alle mennesker har bakterier i deres krop. Og de er både gode og nuts. Bakterier er encellede organismer. Og husk, at de findes fra krop til